Hej, mit navn det er Morten Rasmussen. Jeg er afdelingsleder/husleder her i Hus 6, og så er jeg også en del af den daglige ledelse her på Ringe Kost Realskole. Man starter her på vores skole, så får alle de unge, der starter her, de får tilknyttet en kontaktperson. Og kontaktpersonen er egentlig den unges reserve, forældre eller sikkerhedsvoksen, eller hvad man nu vil bruge af udtryk for det i forhold til den tid, hvor man er på kostskolen. Vi har fokus på, at man får bygget en relation. For nogle af vores unge mennesker, så kan det at skal have relation til en voksen være noget af en udfordring, fordi de måske ikke har de bedste erfaringer med det. Så vi prøver at prioritere, at der bliver nogle muligheder for at få skabt en god og tryg relation til den kontaktperson, man får her på skolen. Det gør vi blandt andet også i starten ved, at man ud over kontaktpersonen også får en ung, der bliver mentor for en, som også følger en den første tid, så man både har en anden ung for skolen og en kontaktperson, der lige kan være et bindeled for også, at man kan spørge den anden ung, jamen, hvad er det der kontaktperson lige for noget, fordi det er måske lidt mere trygt i starten at spørge en, der er elev, end en ny voksen kan komme til at lære den unge at kende, så laver de en masse ting sammen. De laver praktiske ting, som får styr på at rydde op på værelset og få ordnet de praktiske gøremål, der er i løbet af en dag. De laver også nogle ting, sådan, hvor de får skabt noget socialt sammen. Det kan være, at de tager på tur, alt fra fisketure, en tur i biografen, en tur ud og bare gå og få snakket. Og efterhånden, som der er skabt en relation, så giver det også den unge mulighed for at få talt med sin kontaktperson om noget af det, der er svært for den unge, hvis der opstår sådan nogle ting. Når trygheden er der, så oplever vi, at der faktisk ikke er ret meget, man ikke kan få talt med sin kontaktperson om. Så den tryghed er rigtig vigtig for os. Alle unge kan jo bruge alle de voksne, der er tilknyttet huset. Så det er ikke sådan, at man kun kan snakke med sin kontaktperson. Man kan også tale med de andre voksne, og nogle gange er det jo også sådan, at der er nogle voksne, man taler særlig godt med, og så er der ikke noget, der sådan er hvad kan man sige, heldigt, sådan at man kun kan snakke med sin kontaktperson. Så bruger man de voksne, der er der. Men kontaktpersonen er også ligesom den, der holder fast i trådene og sørger for, at der bliver holdt styr på de ting, der skal omkring den unge, at de er altid med til de statusmøder, der bliver holdt med den unge. De er også bindeled mellem skolen og huset. Altså hvis der er nogle ting, der er svære i skolen, kan kontaktpersonen være den, der hjælper den unge med at få talt med de voksne op i skolen, eller kontaktpersonen kan dele nogle ting med klasselærerne, hvis der har været noget, der fylder for den unge i skolen. Så på den måde er der en rød tråd der. Derudover så har kontaktpersonen også et tæt samarbejde med forældrene, fordi de er jo stadigvæk forældre, og de er også rigtig vigtige for de børn og unge, der går hernede. Og de er vigtige for os i at få samarbejdet til at lykkes. Så minimum en gang om hver 14. dag har man kontakt hjem til familien og fortæller lidt om, hvordan går det. Nogle gange er den unge med i samtalen, andre gange så ringer kontaktpersonen selv. Det er, hvordan det virker bedst, både for den unge og for forældrene, og selvfølgelig også, hvad der skal tales om. Jeg kan sige, når de unge starter her, så kan man sige, så bruger de ikke hele deres tid hjemme. Der skal det gerne føles så meget som muligt som et hjem hernede, og det er ikke fordi, vi skal tage de unge fra forældrene eller fra dem derhjemme. Det er rigtig vigtigt, at de har et godt forhold derhjemme. Men for os er det vigtigt også, at de unge har en tryghed i at være hernede ved os, og at de føler, at de kan bruge os til nogle af de ting, som de ville have brugt deres forældre til, hvis de havde boet hjemme. Og på den måde, fordi omvendt skal der ikke have nogen tvivl om, vi kan aldrig erstatte en far eller en mor, men vi kan være et supplement til en far og en mor. Så det er mere i det lys, det skal forstås.